Altså, julemanden er stadig ikke kommet hjem. Håber julerne vil hjælpe mig med at finde ham. Jula? Jula? Hvor er I? Julen nærmer sig. Vi har travlt. Jula! Jula! Nu er det ved at være jul igen. Men jeg ved, når det er ved at være jul, så får vi travlt. Jeg har prøvet det så mange gange. Faktisk har jeg prøvet det over tusindvis af gange. Men jeg har meget mere lyst til at tage jer med ud på en tidsrejse. En tidsrejse til Slagelse, som har jubilæum i år. Vil I med? Jeg er jo så gammel, at jeg har mødt en viking. Faktisk flere vikinger ude ved Trelleborg. En af dem havde vist en blå tand. Jeg har også prøvet at leve uden at have penge. Så fik vi penge. Jeg husker også en gang, hvor jeg mødte en johannit med vores smukke flag ude på Andvorskov Kloster. Og ved I hvad? Jeg har også prøvet at flyve rundt om Danmarks højeste flagstang her i Slagelse. Jeg mødte også engang en meget spændende mand, der hed Anders. Hellig Anders kom på forunderlig vis, jeg ved ikke hvordan, men på en nat med en hvid rytter fra Jerusalem til Slagelse. Jeg kan også huske, at Slagelse blev til en købstad. Det var tider. Jeg har også engang mødt en konge, der hed Olof den anden. Han var kun 6 år, da han blev kronet her i Slagelse. Jeg kan også huske alle de brande, der har været i Slagelse. Og ved I hvad? Her hvor vi står i dag, på Schweizerpladsen, der brændte det engang så meget,
så alle huse brændte ned. Nå ja, selvfølgelig. Jeg kan jo også huske H.C. Andersen, som gik på latinskolen her i Slagelse. Og alle hans smukke, dejlige eventyr, som alle børn er så glade for, selv den dag i dag. Jeg kan også huske dengang, at vi fik bygget vores banegård. Banegården, som fik rigtig stor betydning for erhvervslivet her i Slagelse. Og så var der dengang, hvor Slagelse blev en garnisonsby. Så kom der liv i byen. Og ved I hvad? Der var faktisk en gang, hvor det var lige før, at jeg blev årets Jesper. Men det må jeg stadigvæk drømme om. Så kan jeg huske dengang, vi fik vores dejlige musikhus. Et dejligt sted, hvor der altid er liv og glade dage. Og så kan jeg huske, at i 1995, at vi begyndte på Sankt Mikkelsnat. En aften hver år, jeg sætter meget pris på at besøge. Nu er jeg også blevet fan. Jeg skal dog lige fortælle jer en lille hemmelighed. Jeg er også begyndt at træne fodbold. Hvor er det bare vildt dejligt at se, hvor de brænder for det. Til dem, der er her, så her klokken 7:30, der kommer vi, eller TV Øst, og optager live her fra Schweizerpladsen. Og dem, der kan, vil vi gerne have til at komme tilbage og være en del af dem, der kigger på, så vi kan vise, at vi er faktisk nogen, der holder rigtig meget af vores by, og vise resten af Sjælland, at det er vores by, der har lavet noget ekstraordinært i år. Vores 3D-show. Så velkommen tilbage, 7:30.